I 2024 blev mere end 274.000 danskere udsat for digital svindel. IT-sikkerhed handler om at beskytte vores personlige oplysninger og vores kontier, så hacker og svindlere ikke kan misbruge det til noget ondt. Hvert år oplever tusindvis af danskere, at de så får stjålet de her personlige oplysninger, og så bliver der taget lån i deres navn og alt muligt andet. Og her kommer vi så med 5 gode råd til, hvordan vi så kan forhindre det. Råd 1. Brug stærke adgangskoder. Hvis din adgangskode er mindst 12 tegn lang, bliver det ekstremt svært for hacker at gætte eller bryde den. Derfor er lange adgangskoder en af de vigtigste måder at beskytte din konto på. Råd 2. Del aldrig din adgangskode. En vigtig regel inden for IT-sikkerhed er, at man aldrig deler sine koder med andre, fordi de her koder kan så blive misbrugt mod dig selv. De kan åbne din computer, de kan gøre alt muligt, de kan tage lån i dit navn, hvis du har skrevet dit CPR-nummer ind. Så derfor er det virkelig vigtigt, at du aldrig deler dine koder med nogen, ikke engang dine venner. Råd 3. Tænk før du klikker på links. Links i mails, beskeder og på de sociale medier kan bruges til at logge ind på falske hjemmesider og installere skadelig software. Hacker udgiver sig for at være kendte virksomheder eller personer, du stoler på. Derfor tjek altid afsenderen af links af disse adresser grundigt, før du klikker på dem. Råd 4. Lås altid din computer og mobil. Hvis du altid låser dine enheder med f.eks. kode eller fingeraftryk, så hvis de bliver stjålet, så gør det meget nemmere, at de ikke kan komme ind på computeren eller telefonen, fordi du enten har en kode eller et fingeraftryk. Så derfor kan du beskytte dine personlige oplysninger, hvis du bruger f.eks. kode eller fingeraftryk til at låse alle dine enheder. Råd 5. Opdater dine enheder. Opdateringer hjælper med at beskytte dine enheder mod problemer og angreb. Hvis du ikke opdaterer, kan andre udnytte fejl i systemet. Sørg derfor at opdatere dine enheder, når der kommer nye opdateringer. Hvis du benytter de her råd, som vi har været igennem i den her video, bliver det meget sværere for hackere og svindlere at få adgang til dine oplysninger. Du beskytter både din konti, dine billeder og dine personlige informationer. Små ting som gode adgangskoder og opdateringer kan faktisk gøre en stor forskel. Derfor er det vigtigt, at du skal tænke over vores IT-sikkerhed hver gang vi er online og passe på, hvad vi gør online og hvad vi trykker på.